I dag der er vi i gang med at arbejde med Northside som case, som en del af vores undervisning i det fag, der hedder reklame og strategisk planning. Som I kan se, de studerende de sidder her og arbejder, forsøger på at finde frem til at lave en kreativ brief og skal løse nogle helt konkrete opgaver for Northside. Vi er nået lidt frem til, at vi skal finde nogen selvfølgelig uden for Aarhus-området. Vi har valgt at gå lidt efter nye Northside-gængere. Vi synes, det er rigtig vigtigt for Northside at kommunikere det her økologi og bæredygtighed. Vi ved, at der er rigtig mange i Københavns-området og på Sjælland, som faktisk interesserer sig for miljøet, økologi og bæredygtighed. Så derfor synes vi, det vil være ret oplagt at snakke med dem. Og der er rigtig mange indtil videre, som vi har interviewet, som egentlig faktisk ikke ved noget om det, før de kommer dertil. Det er fedt at have en case, fordi at for de andre fag og så videre, der har vi aldrig rigtig haft så meget praktisk at have taget fat i. Så det gør det sådan mere virkelighedsnært og fedt, at man kan arbejde med noget håndgribeligt på en eller anden måde. Og så også virkelig fedt at se, at Northside også kommer og snakker med os og ligesom præsenterer, hvad de er, og viser flad og viser, at de er interesserede i, at vi laver noget for dem. Det er et rum, hvor de skal lege med tingene og prøve at se, hvad der fungerer. De skal prøve at afprøve teorierne i praksis. Og nogle gange fungerer det, andre gange gør det ikke. Men de giver det et skidegodt forsøg.